side 40, opgave 2. På opgaven står der, tegn hvordan du hopper de to gange stykker på hver tallinje og find resultaterne. Du skal hoppe de fire gange stykker her. Her skal du hoppe 3 gange 12, altså hoppe 12 tre gange. Så du hopper til 12 en gang, sådan. Så skal vi hoppe to gange mere, for det skulle jo være 3 gange 12, og vi har kun hoppet 1 gang. Så jeg tæller lige 12 frem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Her lander jeg, når jeg hopper 12 igen. Så jeg tegner mit hop. Og nu har jeg hoppet 12 to gange. Så mangler jeg kun 1 gang mere. Så jeg finder lige ud af, hvor jeg skal lande, når jeg hopper 12 frem mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Her, nu har jeg hoppet 3 gange, og jeg kan se, at jeg lander på 36. Så det kan jeg skrive her. Så skal jeg hoppe 4 gange 17. Det kan man hoppe nedenunder linjen her. Så man hopper 17, og så hopper man 17 mere, og 17 mere, og så 17 igen. Så har man hoppet 17 4 gange, og der, hvor man lander, viser, hvad svaret på 4 gange 17 er. På tallinjen nedenunder skal man hoppe 5 gange 16 for oven og 8 gange 14 for neden. Prøv at løse opgaven selv.